starte med at gå igennem, hvordan turbinens opstart i simulatoren fungerer, ligesom for at vise, hvordan det hele skal skydes i gang. Og allerførst for at lige få lidt overblik, så kan vi se her, at turbinen den er symboliseret med den her sjove firkant. Vi har vores generator herovre, vi har vores tørnegear, og så har vi vores køling til vores olie. Og så pumperne, de er symboliseret med det her over. Og så har vi vores ventiler, vi kan åbne og lukke. Og det allerførste, vi skal have gjort, det er at sætte noget køling på vores olie. Og så efter det skal vi have vores pumpe tændt og sætte den i auto. Så får vi så en alarm nu for de her temperaturer, der er for lav på smørolie. Men vi skal ligesom have noget smørolie på vores system for at være sikre på, at turboen og turbinen og generatoren ikke brænder fast. Yes. Så går vi ned, og så skal vi have sat noget vakuum på systemet, og det gør vi ved at tænde for pumpen herovre. Det gør vi ligesom for at skabe det her modtryk, der skal være inde i systemet, så røggassen bliver trukket rundt. Så går vi over og åbner for vores ventil, sådan at søvandet det kan komme ind. Og så går vi tilbage igen. Det gør vi ligesom for at få vores outlet på vores søvand her, temperaturen ikke stiger helt vildt og voldsomt, som man render af. Og vi har også fået en alarm på vores kondensator, fordi at vakuumen ikke er lavt nok. Efter så skal vi have sat vores tørnegear på, og så efter det, så skal vi have sat noget overvarmning på vores turbine. Ja, det er jo ligesom for at få varmet tingene op, og vi tænder fra tørneren for ligesom at få det rundt i hele turbinen. Så skal vi have valgt vores sætpunkt, og så ved vores sætpunkt, der kan vi ligesom vælge alt efter, hvordan konstruktionen er det her. Altså vi ved jo, at omdrejninger det er lige med frekvens over polpar. Så det skal selvfølgelig passe til skibets frekvens, og efter hvor mange polpar vores generator har. Til sidst, inden vi starter det hele, er der ja, altså det vi kommer til at gøre efterfølgende, det er, at vi får slået vores turning gear, det slår vi ud. Så får vi lukket op for ventilen her, for at kunne få noget flow på. Og så får vi selvfølgelig resettet vores kondenser, eller vores turbogenerators, det skal vi bare resettes. Så går vi ind, og så kontrollerer vi, at vores sikkerhedsventil, den er gået fra. Og så kan vi sådan set starte vores turbogenerator stille og roligt. Og vi åbner op for ventilen cirka 5-10% af gangen. Og det gør vi stille og roligt for at undgå, at vi får de her vibrationer, som kan komme til at skade vores blade ind i vores turbogenerator. Efterfølgende, når vi så har fået turbogenerator op at køre omkring det setpoint, som vi har valgt, så kan vi komme ind, så kan vi kontrollere, hvad for en frekvens vores turbogenerator kommer til at køre med. Når den så kommer op på det her skib her, det er de 60 Hz, så skal vi lige have den til at køre en lille smule over, så vi kan få slået den ind på tavlen, skibstavlen. Og det er vigtigt, at vi kører en lille smule frekvens, som er lidt højere, så vi ikke ender med at få den til at blive som en forbruger. Ja, det var sådan set det, jeg havde omkring det. Yes. Og inde i den her fine simulator, der har vi også lavet nogle forskellige udregninger, som vi lige vil gennemgå et par stykker af. Det er noget, vi skulle lave en varmebalance, så til det har vi aflæst en masse værdier inde i simulatoren, forskellige værdier. Det spejler, dem har vi lige markeret med et røde cirkel, hvor vi har nogle forskellige temperaturer hver sin side af turbinen, og vi har noget tryk og nogle flowtal. Og så har vi vores entalpier, vi har fundet inde i nogle datasider her, hvor vi kan se entalpien for dampen, inden den kommer ind i turbinen, og entalpi efter den har været inde i turbinen. Så har vi lige lavet en lille oversigt over vores data her, hver sin side af turbinen, så vi har lidt styr på dem. Og det første, vi så kigger på, det er den isentropiske virkningsgrad af turbinen. Og til det, der har vi faktisk fundet de fleste værdier inde i simulatoren. Og så har vi fundet den her formel, hvor vi har den isentropiske virkningsgrad indblandet, og så vil vi prøve at finde resten af værdierne, og så solve dem. For
at finde den her isotopiske virkningsgrad, der mangler vi så den her H2IS, som vi så bruger os til ved hjælp af og tryk, og så får vi så den her over på de her 2117 kJ per kilogram. Når vi så sætter alt det her ind i vores formel, så får vi så en isotopisk virkningsgrad på de her 0,7 cirka, og det passer rimelig overens med de andre opgaver, vi har lavet. Når vi så går videre, så kan vi så finde den mekaniske virkningsgrad for dampturbinen. Og det er jo det, vi gør ved først at finde en indre effekt, som turbinen leverer ved hjælp af den her formel her, hvor vi har masseflow, og så de to entropiværdier, der er på henholdsvis den ene og den anden side af turbinen. Når vi så indsætter dem, vores masseflow på vores damp, de bliver en 3600 for at få det kilo per sekund, og de to entropiværdier, som vi havde aflæst i simulatoren, så får vi en indre effekt på 414 kW. Når vi så bagefter så går ind, og så kan vi så aflæse vores akseleffekt. Det kan vi også gøre ind på de her datasider her, der kan vi se, at vi har en akseleffekt på lige knap 407 kW. Så sætter vi så ind i formlen for at finde den mekaniske virkningsgrad, hvor vi har vores akseleffekt over vores indre effekt, og det giver så en virkningsgrad på 0,98, som også er meget godt over i opgaven. Bagefter så kan vi så gå ind og finde generatorens virkningsgrad. I det samme screenshot, der kan vi se, at vi har en generatoreffekt på 367 kW. Og når vi så sætter dem ind i formen, hvor vi har et klem over det aksen, så har vi så en generatoreffekt, som er på cirka 0,9, og det passer også meget godt over i de opgaver, vi har lavet indtil videre. Så har vi også kigget lidt på den tilførte effekt til den her udstødningskedel. Og til det der har vi fundet den her formel, som er vores Q-røg, gange vores massen af den røg, der kommer igennem. Så har vi en specifik varmekvalitet på røgen, og så har vi en delta T, som er forskellen på røgen på ind- og udløbssiden. Og herover har vi et lille screenshot fra simulatoren, hvor vi kan se flowtal, og vi kan se temperatur på hver sin side af kedlen. Så til den specifikke varmekvalitet på røgen, og vi har fundet en værdi her på 1,05. Det er ikke en, vi har opgivet i simulatoren, men det er en, vi har regnet med tidligere, så den har vi brugt igen. Og så sætter alt det her ind i formlen. Har vi vores flowtal her, det er 10 med 3600 for at lave det om i kilo per sekund. Så ganger vi det så med vores specifikke varmekvalitet, og så den her delta T, og så får vi cirka de her 2600 kW, som er tilført kedlen hjælp af røggas. Når vi så ved, hvad den tilførte effekt er, så skal vi finde ud af, hvad den nyttige effekt så er. Og det er jo den effekt, som der bliver tilført til fødevandet, når det er, at den er i kedlen. Og den bliver beregnet ud fra det her princip her, hvor vi har noget fødevand, og så har vi noget overhedet damp på den anden side, og det er så det. Den dannelsesvarme, der så bliver lavet her, det er jo et udtryk for massen af dampen, og så med den dannelsesvarme, der så findes, som er forskellen mellem fødevand og den overhedet damp. Så det første, vi starter med, det er jo ligesom at finde entropien på det fødevand, der kommer ind i economizeren. Det er ud fra en temperatur på 63 grader og et tryk på 24 bar, som vi har aflæst i simulatoren. Dem sætter vi så ind i prop og finder så en entalpi på 265,7 kJ per kilo. Når vi så har gjort det, så skal vi så finde ud af, hvad entalpien er på dampen, der har været igennem overheden. Og det er igen inde i simulatoren. Vi finder de her værdier, en temperatur på 234 og en tryk på 7,18 bar. Endnu en gang sætter vi det ind i prop, og så får vi en entalpi på 29,18 kJ per kilo. Så kan vi så finde den dannelsesvarme, der tilsættes fødevand, når det er i kedlen ved hjælp af den her formel her, hvor vi jo så indsætter værdierne og får, at der er en dannelsesvarme i kedlen på 2652 kJ per kilo.
Den nytteeffekt, som dampen får tilført, den kan så findes ved hjælp af formen, som vi præsenterede tidligere, som er udtryk for masseflow på dampen gange med dannelsesvarme, som giver den nyttevirkning, eller nytteeffekt, der så er i dampen. Og igen, flow på dampen bliver den 3600 kg per sekund, gange med den dannelsesvarme, vi lige har regnet frem til. Og så har vi så fundet frem til, at der er en nytteeffekt på 1836 kW, som fødevand så får, når det kommer gennem kedlen. Ja, vi har Andreas med over Discord på grund af, at den skulle lige coronatest. Det var hele holdet, der var i gang. Tak for den gang.